Når vinduesviskeren er ved at være slidt, efterlader den striber af vand på forruden. Du kan mærke, om det skal skiftes, ved at køre fingrene op og ned langs gummikanten, og er det ujævnheder, så er det tid til en ny vinduesvisker. Langt de fleste større tankstationer har et bredt udvalg af vinduesviskere i butikken. Det er meget nemt at finde ud af, hvilken vinduesvisker der er den rigtige til bilen. Du skal bare slå op i kataloget i butikken og vælge ud fra listen. Med de nye såkaldte superclips er det en meget enkel operation at skifte visker på bilen. Det tager under et halvt minut, selv hvis ikke du har prøvet det før. Når vinduesviskeren er skiftet, handler det bare om at have sprinklervæske nok på bilen, så har du altid en ren forrude.